stang for det der. Det er en virkelig dum idé. Wow. Du slog mig. Nej, jeg slog dig ikke. Så om fiskestangen mig. Der stod Severin var slain by zombie pigman. Ja, men alligevel. Fiskestangen ramte mig, så jeg mistede meget liv. Jo. Så tror jeg, sådan der. Indtil stedet det er færdigt. Okay. Nu kommer jeg til at drukne. Det var ikke alle mine ting. Du har taget resten af mine ting, har du ikke? Jeg har i hvert fald nogle af dem, tror jeg. Jo, jeg har nogle af dem. Også nogle af mine ting. Ja, du burde have pickaxen for eksempel. Ja. Okay, så har du taget resten af tingene. Jeg tog de ting, der lå på jorden. Ja, så har du. Det ligger ikke flere ned i vandet, tror jeg ikke. Jo, det gjorde der. Jeg nåede alt vores cobblestone lige herude. Wow! Vil du se, hvor god jeg er til fisk? Der er iron! Okay. Skynd dig op. Hvordan kan du se, der var iron? Fordi jeg kan se det. Man burde ikke komme op i den her. Jeg kan ikke. Jo, det kunne jeg. Mine lige den her blok. Okay, så lige for at holde vejret under vandet. Hvad prøver du på? Det skal ikke engang se på nu. Ja. Nej, har min skov. Har du en skov? Nej. Nej, nu drukner jeg. Så op. Det kan jo vildt meget nu. Men får du alle tingene? Ja. Nu har vi ikke noget så i kisten. Der var bue. Nu drukner jeg igen. Ellers skal det seriøst bruges en skov til. Ja, ikke? Nå, vi har mistet et sværd. Og har vi dømt noget træ? Ja, vi har 8 stykker. Godt. Har du noget sten på dig? Ja. Kun 3 stacks. Nej, 2 stacks og 3 stykker. Okay, ikke bedst. Nej. Men stadigvæk. Måske skulle du bygge en skov. Det har jeg gjort. Nå. Pigman. Hvor kommer du fra? Vi kommer op for vores bro. Det er på det her sted. Hvad mener du? Nå, ja. Får du noget smadret? Jeg tror faktisk lige, jeg fik den smadret. Ja, det gør jeg. Ja, nu har vi et lufthul lige her. Vi skal have et længere nede. Ja, det tager bare lang tid at lave en længere nede. Vi bygger bare lige. Så bygger jeg videre. Nej, jeg skal... Jamen, du bygger den forkert. Den skal ikke være så stor. Jo, det kan du også, så den bare meget større. Ja, bare vi får det. Og sværere at bygge. Okay, så skal det bare fyldes ud hernede med jord. Jeg er så snart. Ja. Det tager bare virkelig lang tid. Den der smadret. Ja, jeg kan ikke noget med.
Okay, der er et lille lufthul lige her. Ja, der kom lidt. Ja, et lille bitte et. Jeg tror lige, at det var... Ah! Det var ikke et lufthul. Det var bare mig, der ikke havde mere luft. Ja, der er heller ikke noget. Så... Og nu kommer jeg ned efter mig. Bare rolig, jeg har fået din fisk. Og din fiskestang. Ja, det er egentlig så... Havde du godt en pickaxe? Måske det vil jeg ikke se. Nej, den ligger også nede på bunden. Okay, jeg skal bruge mere jord. Fuck, man, der er mange på ikke mere. Jeg gør lige noget inde ved lufthullet. Ah! Hvad skete der for det? Jeg... Er det en Der er diamant derinde. Hvor har du fundet den der zombie-spawn derfra? Jeg gravede bare lige ind. Nej, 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 nej. Kan vi godt... Okay, gør sådan. Så... Jeg skal bruge mere jord. Ja. Men de her pigments, de spærrer vejen, så jeg kan ikke komme væk. Men jeg kan distrahere dem. Jeg har alligevel nogle ting på mig, så... Nå, ja. Jeg kommer bare direkte ned til dem. Au, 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 der er mange. Der er mange ting, der er mange ting, der er mange ting, der er mange ting. Der er vist der er edderkopper. Der er edderkopper, zombier og spidere. Ja, der er også kul og diamant dernede. Ja, der er eddermame mange fede ting. Skal jeg bare smadre spawneren, hvis jeg kan? Selvom jeg skal bruge en pickaxe til det. Altså, jeg kan sikkert ikke nå det. Men... Der er iron dernede. Oh. Men jeg kan kun se et stykke. Jeg går lige ned. Nej, nej, vent. Jeg prøver at smadre edderkopspawneren. Og så går den der i vejen. Er nu væk, pigman. Ja, jeg får den. Nej, jeg kan ikke nå den. Jeg smadrer den. Nej, pas på, du dør. Nej, jeg gør ikke. Jeg skal bare lige... Vent. Jeg tror, de er venlige. Hvad for nogle? Dem. Hvad er dem? Dem er alle sammen. Alle? Måske. Nu er med det. De kan ikke nå mig. Okay, jeg begynder at smadre dem. Okay. Så begynder jeg at dræbe dem her. Nej, du skal ikke slå til dem, fordi så rammer jeg dem. Nå. Nej, pis mand, så går den lige ind foran. Fuck. Så lige bare sådan der. Okay, jeg smider lige alle mine ting derop. Jeg samler dem op igen. Jeg skal bruge et eller andet sted, jeg kan smide alle mine ting hen. Ikke der. Hey, har du stadig med 3? Om jeg har? Ja. 6 stykker. Okay. Kan du godt gå op på land? Ja. Du bygger sgu pickaxe. Ja. Fordi jeg kan sagtens finde smøre. Jeg kan sagtens finde smøre. Du skal bare holde dem lidt hen. Fordi så begynder de at angribe mig, mens jeg smører den. Vi kan bare begge to have en pickaxe. Så kan du smadrer den ene, jeg smadrer den anden. Ja, men jeg står også i det der hul der. Hvor? Det hul der, som jeg stod i før. Nå, ja. Ja, vil du ikke en? Jeg kan bare lige smadre en. Hey, du får mit hul. Smadrer bare zombien. Jeg skal prøve at ramme dig. Okay, jeg smadrer zombien og zombie pigman. Nej, jeg har smadret. Det gav meget XP. Ja, jeg fik ingenting. Ja. Okay, alle spawnerne er væk. Nu er det bare om at få dem nakket. Jeg er ligeglad med at døde. Jeg skal bare prøve. Jeg døde også. Hey, hvor er jeg færdig? Ja, det har jeg sagt. Nå, så er jeg færdig. Hvorfor de er der altså? Vent. Der tog lige alle tingene. Nej. Hvad? I mean. Hey, det er bare sådan, at vi kan få tingene. Det er ikke snyd.
Nej. Hvad er det? Jeg går ind og kigger. Nej, det gør jeg. Fedt. Wow. Wow. Det var alt, hvad der var i kisten. En svand med læge. Okay, der er 2. Så går du ind foran. Okay. Næste gang, så kan vi lave en iron pickaxe. Ja, og det er mig, der miner. Ja, vi tog begge to et. Ja, der er lige 2 stykker. Der er meget diamant hernede. Lol, har du ikke mere? Hvad mere? Iron. Nej. Nu så håber jeg bare lidt til, fordi jeg skal noget iron. Jo. Nej, jeg har den til at søge. Ja. Så forsvandt de der, vi regnede. Så er der nu her 3. Jeg har 3 diamanter. Hvordan kan du have det? Fordi de lå i kisten. Jeg tror bare, det var mange. Jeg laver bare lige en diamond pickaxe. Eller hvad? Nej. Det er bedre, at vi får diamond svær egentlig. Siger du ikke? Jo. Okay, du skal lige... når du er klar, så skal du have en iron pickaxe og hugge 1 til stykke diamond. Okay, nu skal jeg så bruge lader. Der er 7% skål tilbage. En guld pickaxe fik vi også. Yay. Og 21 fakler og sugarcanes og noget mad. Og en hel masse mushrooms til mad. Og en ny skovl fik vi vi også. kan få 7 stew eller andet. Ja, mushroom stew. I dag så skal vi altså også vise Hunger Games. Ja. I dag der, altså, vi optager faktisk alle de ting vi har optaget. Vi har optaget, ja. Vi har optaget... sådan faktisk meget. Du får bare lige alle mine sticks. Vi har optaget sådan en map, der hedder It's Better Together. Den optagede vi også lidt af i går. Og så i dag optager vi den her, og vi optager også, hvor vi spiller Hunger Games. Toge, vi har 3 spand med vand, en diamant, det er vildt. Hey! Hey! Det var den der hidden treasure. Ja, så. Ja. Okay, okay, jeg smadrer bare lige alle de der skills, vi har gjort. Ja. Det var den der, en af dem, den blev også smadret, selvom vi ikke engang har gjort den. Okay, den der har vi også gjort. Hvad var det for en? Et eller andet med en jack-o'-lantern, men vi har fundet en jack-o'-lantern. Hvad er det? Det er det er en græskatalyse. No. Okay, Toge, vi har gjort den der, og den der, men vi kan ikke smadre dem uden den der og den der. Nej, det er selvfølgelig så bare vente på, at vi har klaret den. Jeg smadrer lige alt det her, fordi det kan vi godt bruge. Ja, også diamonden selvfølgelig. Yes!